Jeg hedder Oliver, og jeg går på Viborg Katedralskole. I denne her uge har vi et DT2-forløb for krop og sundhed. Min gruppe og jeg har valgt overvægt i Danmark, da det er et stigende problem, som vi nu skal høre mere om herinde. Ja, Oliver. Overvægt er jo et stigende problem i Danmark. 47% af den danske befolkning var i 2010 overvægt. 13% var svært overvægtig, mens resten af befolkningen, det vil sige 40%, var normalt eller undervægt. Man kan måle sin overvægt, undervægt eller normalvægt på mange forskellige måder. En af dem er en BMI-måling. Er BMI-målingen ikke det, hvor man skal tage sin kropsvægt i kilo og dividere den med sin højde i meter i anden? Jo, Oliver, lige præcis. Vi kan passende måle din BMI lige nu. Så på vægten. Ja, vi kan se, at du vejer 72 kilo. Hvis du sætter op og måler dig selv, kan vi se, at du er i 83. Når vi stiller det op i ligningen, ved vi, at det giver 21,5, hvilket er ganske godt for en drengsemålinger. BMI er blot en af mange målinger. Man kan blandt andet måle sin fedtprocent og sit kondital. Men fælles for dem alle er, at de aldrig er helt præcise. Nu kan vi så konstatere, at overvægt er et stigende problem i Danmark. Men hvilke konsekvenser har det? Det skal vi høre mere om nedenunder. Ja, overvægt er et stigende problem i Danmark, og det har udviklet sig gennem tiderne, og det indeholder en del konsekvenser for vores krop og sundhed. Men hvordan bliver vi egentlig overvægtige? Overvægt skyldes et lavt aktivitetsniveau. En ting for at undgå overvægt er ens kost. I dag går ikke mange danskere sultne i seng. Vi køber en masse mad, og specielt det, der smager godt. Det mad, som vi godt kan lide, er de fedtede sager, søde sager, som vi ser her på billedet. Nogle af os spiser det, fordi vi godt kan lide det, og derfor tager på af det. Andre er afhængige af det, eller generelt bare af noget. Hvilke konsekvenser har det? Jamen, det indebærer en hel del konsekvenser. Som vi kan se her på skemaet, så findes der en hel række sygdomme, som risikoen forøges. Vi ser nemlig forholdet mellem en normalvægtig og en overvægtig, svært overvægtig. Så vi kan se her, at den relative risiko, den er 5-10 gange større for en svært overvægtig i forhold til en normalvægtig. En normalvægtig har en relativ risiko for at få f.eks. hjertekarsygdom. Det ligger på 1,0. Så vi kan jo se her, ifølge skemaet, at den relative risiko er 2 gange større for en svært overvægt. Hvad skal vi så gøre for at undgå overvægt? Det kan du gøre meget mere om nede, Rasmus. Så lige husk at holde os under kaloriegrænsen, som for en dreng som dig på 72 kg ligger på 2698 kalorier om dagen. Det er selvfølgelig cirka-tal. Men hvis nu vi siger, at du var en pige, så må du kun indtage 2365 kalorier om dagen, fordi din krop den er anderledes opbygget. Hvilke slags fedtstoffer er der? Mættet fedt, det er en af dem. Mættet fedt, det er det mest usunde fedt, du kan indtage. Det er f.eks. smør eller generelt bare animalsk fedt. Du kan kende mættet fedt på, at det ofte er i fast form med stuetemperatur. Det er det, fordi at fedtsyremolekylet det er meget stærkt, fordi der ikke er nogen dobbeltbindinger. Det vil sige, at fedtsyren den kan ligge så meget tæt og pakke sig, så det gør det et meget stærkt molekyle. Så er der en anden, det er umættet fedt. Umættet fedt er til gengæld i flydende form af stuetemperatur, fordi der er én dobbeltbinding i fedtsyremolekylet. Det gør, at den tager ligesom et knæk, hvilket gør den meget skrøbelig. Det gør, at fedtsyremolekylerne de ikke kan ligge og pakke sig, så det er ikke et specielt kompakt molekyle. Umættet fedt det er generelt sådan noget som olie, for eksempel sådan noget som olivenolie. Der findes også noget, der hedder polyumættet fedt. Det er så den sidste slags. Poly, det betyder flere, så det vil sige, at der er mere end én binding, dobbeltbinding hedder det, i fedtsyremolekylet. Det gør, at det er et utroligt skrøbeligt molekyle, og så det vil sige, at det slet ikke kan ligge og pakke sig eller noget som helst. Polyumættet fedt, det finder du oftest i fisk, og når man snakker om omega-3 og 6 og 9,
så er det polyumættet fedt, man snakker om. Hvad så med motion? Er det meget vigtigt, hvis man skal tabe sig? At spise sundt er selvfølgelig meget vigtigt, når man skal tabe sig, men det er jo slet ikke nok. Motion er jo også en kæmpe del af det. Som tommelfingerregel, så skal også børn være udenfor en time om dagen. Men ikke bare skal vi være udenfor, vi skal også bevæge os. Det er utrolig vigtigt at holde kroppen i balance. For eksempel, når man løber i en halv time, så kan man brænde helt op til 700 kalorier. 700 kalorier vil svare til cirka 300 gram pizza fra den lokale pizzeria med pepperoni og med en fed ost. Men det er selvfølgelig ikke noget, vi anbefaler, at man skal spise, fordi det er fyldt med mættet fedt. Derimod kan man spise noget som fisk eller noget kød med en meget lav fedtprocent, som f.eks. mørbrad. Kan man så stadig tabe sig og tage muskelmasse på? Ja, hvis du både vil tabe dig og tage muskelmasse på, så er det meget vigtigt, at du har en proteinrig kost. Og bare fordi jeg nævner ordet protein, så behøver det ikke være det dyre proteinpulver til 90 kroner kilo, du kan købe. For eksempel, hvis du siger, at du køber 250 ml proteinpulver, så får du samme mængde protein af det, som hvis du købte en liter mælk og drak det. Så for eksempel, hvis du bare tog havregryn med mælk på til morgenmaden, så er det faktisk for dig en stor del af vejen. Og hvis du også for eksempel fik rødt kød til aftensmad med salat til, så er dit daglige proteinforbrug faktisk mere end bare dækket. Kan I så fortælle mig om nogle eksperimenter? Jo, det har vi det selvfølgelig. Og der har vi Nikolaj, som kan fortælle lidt mere om det. Det var sådan lidt her A-problem, der skulle være sådan nogle forsøg. Og det vi gjorde, det var, at vi lavede forsøg med nogle løb på nogle trapper, hvor de skulle løbe fra første til tredje serie, så hurtigt de kunne. Og så kunne vi så opstille nogle formler og måle nogle ting, blandt andet noget energi og sådan noget, men det kan vi lige se på. Det vil vi vise nu. Det er sådan, at når personen løber op, f.eks. en person løber op en trappe, så kræver det energi. Og kroppen producerer energi ud fra forbrænding af den mad, vi indtager, og forbrænding i fedtforbruget. Og det, der sker, når en person løber en trappe, det er potentiel energi. Og potentiel energi, det er et udtryk for, hvor meget energi, der skal til for at overvinde tyngdekraft. Og det, vi egentlig vil regne ud, det er effekten. Effekt, det er, hvor hurtigt energi det omsættes. Men for at vi kan regne effekten ud, så skal vi først regne potentiel energi ud. Og formlen for potentiel energi, det er E kvart lige med M gange G. Hvad er MG og H, og hvad skal man bruge det til? Jo, nu skal du høre. MG og H, det, som vi sagde før, vi bruger til at regne potentiel energi ud, og det er det, vi skal sammenregne ud. Og M, det er personens vægt i kilo, den person, som løber på trappen. Og G er tyngdeaccelerationen, som er 9 meter i sekundet i enden. Og højden, eller H, det er højden over jordoverfladen. Altså trappens højde over jordoverfladen. Som vi målte med nu. Og her har vi set 4 testpersoner, som vi testede på. Og de vejer, og trappen var 12,5 meter over jorden. Og man til 2 og løb fra første op til tredje sal. Og for at tage et eksempel, så tager vi bare den første Rasmus, som det vejer 81 kilo og brugte 14,58 sekunder på at komme fra til tredje sal. Og det gør til det, at som jeg sagt før, så har vi M, G og H. Og M, hans vægt var 81 kilo, og højden var 12,5 meter over jorden. Og så regner vi den potentielle energi ud, eller E-pot, sætter det ind, så det var bare ikke engang en H, så det var 81 gange 9,82 gange 12,5. Og så er det potentielle energi, eller E-pot, så lige med 99, eller 9.942,75. Hvordan er det så, man regner effekten ud? Jo, det godt. Nu har vi fundet E-pot, eller den potentielle energi, så nu kan vi regne effekten meget med. Det vi gør, ja, vi tager E-pot, og så sætter man der en tid på to for i det tilfælde Rasmus, og løb fra første til tredje eller vores rammer. Det tog 14,58 sekunder, og vores E-pot, det var 9.942,75 joule. Så sætter vi bare ind, og det var vi faktisk bare divideret det. Og det gør vi så. Og vi skal jo altid huske enheder, så det er vi også huske med joule og med sekunder. Og så dividerer vi om hinanden, og så får vi det ud, og så giver det 681,94 watt. Men, der er også en fejl i det. For det er ikke alt den omsatte kemiske energi, der opdannes til potentiel energi. En stor del af
energien den går nemlig til musklerne, og derfor så brændes der faktisk en helt del mere energi af i kroppen, end det rent faktisk er beregnet. Men det synes jeg, det er faktisk. Så vil jeg gerne evaluere, hvad vi har arbejdet med. Og det teoretiske, det har været, da vi har givet nogle formler i fysik. Og det praktiske, det var, da vi har målt og vejet mig, og så fundet ud af mit BMI-tal. Og det kvantitativt, det har vi har fundet ud af vide om, hvor mange kalorier vi må indtage om dagen. Og det kvalitativt, det er, hvilken mad vi skal indtage, for at det er det rigtige. Eksperimentelt, det var at se, hvor hurtigt nogle testpersoner de var på trappen, og så skrive deres resultater ned. Og observationelt, det er